Den næste taler er Uffe Elbæk, som er politiker, men som også har været iværksætter, og det skulle ikke undre mig, om han bliver det igen. Og samtidig har han så også forsøgt sig på de bonede gulve som minister. Så vi er mægtig interesserede i at høre, hvad du kan lægge ind i halen på Thor her. Tak for det. Jeg vil sige, at man bliver meget ydmyg, når man skal gå herop på talerstolen, efter at Thor lige har foldet hele universet ud, og bagefter pakket det sammen igen, og vi forstår det hele. Men jeg vil gøre et forsøg, og jeg vil tage med starte med at tage med ud i et tv-studie i DR-byen her i søndags, og videre derfra til Bruxelles og Kina, og så lige smut 200 år tilbage for at lande så tilbage her i huset. Og det tager ikke så lang tid, som man skulle tro, men håber jeg. Fordi da jeg fik den her opgave at sige nogle ord til jer i forbindelse med det her arrangement omkring kreativitet, og hvordan organiserer I jer som kunstner, og hvordan indgår i den dynamik, der er i samfundet i øvrigt, så synes jeg, der var en god logik i forhold til den opgave, jeg også havde fået, nemlig i søndags at sidde i Deadline, i det, der hedder anden sektion af Deadline, og snakke om den kreative klasse. Og jeg synes, det var meget interessant at blive inviteret ind og skulle prøve at forholde mig til den kreative klasse og produktionsvirksomheder. Og intervieweren, det var Jakob Rosenkrantz, der er journalist derude, og der var så Lars Olsen, som er debattør, og der var også en sociolog, der hedder Ulla. Og så sad vi derude i studiet, og så blev oplægget sådan meget sort-hvidt trukket op, at var hele den der diskussion om den kreative klasse i nullerne, var det ikke bare varm luft, og har vi ikke bare brug for nogle flere produktionsarbejdspladser i Danmark? Og det blev meget sådan i min optik en gammel dagsorden, der blev rullet ud, og jeg forsøgte undervejs at sige, hey, er det ikke... Altså, ja, man kan godt være kritisk over for Richard Florida, som i sin tid gav begrebet den kreative klasse, og jeg var selv skrev kritisk om det for 5 år siden og sagde, at den kreative klasse var blevet sådan, kan man sige, en lukket fest for de få og ikke en åben fest for de mange. Men han var alligevel med til at skabe en ramme for en diskussion for rigtig, rigtig mange kreative mennesker, at de begyndte at kunne se sig selv som en branche og en faglighed og et fagligt fællesskab. Og han var også med til at dokumentere, hvilken vækst I rent faktisk producerer. Diskussionen den tog nogle meget mærkelige, jeg ved ikke om der var nogen af jer, der så det, men tog nogle sjove runder. Der var en borgmester nede i Svendborg, som jeg i min optik blev hængt fuldstændig ud, og der var sådan en meget ironisk distance i forhold til, hvad de laver nede på Sydfyn, og at var de virkelig bare hoppet på sådan en gammel bølge, som egentlig var klinget af, og så videre, og så videre. Og jeg tænkte, mens jeg sad i studiet, at jeg skulle herned og snakke med jer, og jeg tænkte på, at jamen, hvad er det for en værdi, I skaber? Og hvis man spørger sådan, min tidligere kollega, Annette Wilhelmsen, hvor meget bliver der rent faktisk produceret som, kan man sige, den kreative sektor? Jamen, der bliver produceret i år, i Danmark bliver der omsat for 200 milliarder. Der er 85.000 mennesker, som har det som sit faste arbejdsplads. Og hvis man ser den samlede omsætning i Danmark, så dækker I cirka 6-7%. Så I er en væsentlig drivkraft. Og den drivkraft skal I slet ikke undervurdere betydningen af. I er en økonomisk drivkraft, og I er en politisk drivkraft, og I er en social og kulturel stemme ind i det danske samfund, hvis I ellers vil det. Så det er vigtigt, hvad det er, der sker på den kreative scene, og det I så, som sagt, er eksponent for. Og den kan man sige, konklusion fik jeg gentaget, da jeg i foråret sidste år sad ved et middagsbord nede i Bruxelles i forbindelse med en åbning af det, der hed EU-Kina Kultur venskabsår. Og det var selve middagsarrangementet var et lidt lukket arrangement. Der var ikke ret mange mennesker. Vi sad nok 20 mennesker i alt ved 3 større borde. Og jeg havde fået den kinesiske kulturminister Chai Wu som min sidemand. Og af en eller anden grund, så skete der noget meget dramatisk over i EU-parlamentet. Så både kommissæren og formanden for det, der hedder kultudvalget, altså kulturudvalget i EU-parlamentet, de skulle pludselig over at stemme.
Og så sad Chavu og mig til sidst nærmest alene. Og så tænkte jeg, her sidder der en meget stor kulturminister, Chavu, og ved siden af ham sidder der en meget lille dansk kulturminister. Og lad os da for pokker snakke om noget væsentligt. Og så spurgte jeg Chavu, nu når du kigger ind på Europa, hvad ser du så? Så siger han, jeg ser 3 ting. Han var ret god til det der med at kommunikere i sådan nogle cliffhanger-formuleringer. Jeg ser 3 ting. For det første, så ser jeg, at I bruger mere, end I producerer. Altså, I bruger mere, end I har. Det kunne jeg selvfølgelig nok godt genkende til. Det andet, han sagde, det var, at I har strukturproblemer. Jo, det kunne jeg også godt genkende til, fordi vi diskuterede, at nærmest Sydeuropa var ved at knække over. Og det sidste, han siger, så har I et problem med, at I lader produktionen flytte ud af jeres land, eller jeres region. Og hvis produktionen flytter ud, så flytter kreativitet og innovation efter. Så det er rigtig, rigtig dumt af jer at lade produktionsarbejdspladser flytte ud. Det var noget af det, jeg forsøgte at sige i det her tv-studie i søndags. Det er dumt, hvis vi lader produktionen flytte ud af Danmark. Vi skal have alle mulige former for produktion i Danmark. Nå, men så sad jeg dernede, og så tænkte jeg, jeg stiller ham et spørgsmål mere, den gode Chavu. Så sagde jeg kan se, at Kina for første gang nogensinde har kultur indarbejdet i jeres kommende 5-årsplan. Hvorfor har I det? Så siger han, det er der 3 grunde til. Nu skal jeg se, om vi kan huske dem. Så sagde han, jamen det der sker lige nu, det er, at arbejdspladser flytter ud af Kina. Så det er et problem. Vi bliver nødt til at komme op i værdikæden. Og det gør vi med, kultur, viden, vi skal udvikle indhold i vores produkter, etc. Så det første, det er, at arbejdspladser flytter ud af Kina, og vi skal op i værdikæden. Det næste, han sagde, det er, at i 60 år har vi fokuseret på vores industriben, så vi har et meget, meget stærkt industriben. Men vores kulturben, det er meget svagt, så når vi går, så humper vi. Og det sidste, han sagde, det var, at kloden står over for det, han så kaldte sådan, limit, altså begrænsningsøkonomi. Der er simpelthen begrænsning for, hvad ressourcer vi har. Så de løsninger, vi skal til at udvikle, bliver nødt til at have et andet vækstbegreb bygget ind i sig. Så arbejdspladser flytter ud af Kina, vi bliver nødt til at satse på kultur og kreativitet, og vi bliver nødt til at have et andet vækstbegreb. Så sad jeg dernede sammen med ham i det der lokale. Det var ført meget koldt, og vi drak en masse te. Og det tænkte jeg, what's not to like? Altså, hvad er det, han siger, som vi ikke lige så godt kunne have sagt, også her hjemme i Danmark? Vi skal have et andet vækstbegreb, vi skal op i værdikæden, vi skal tænke kultur ind som en drivkraft. Og så skal vi lige 200 år tilbage, og dybest set lande der, hvor Thor han også så afsæt, nemlig i Kierkegaard. Men det er faktisk ikke der, jeg vil så afsæt i. Der er 200 år for Kierkegaard, men der er også et andet 200 års jubilæum i år. Og det er 200 år siden, at Danmark gik bankerot. Det er der ikke ret mange, der snakker om, hvilket er rigtig, rigtig ærgerligt. Fordi at det, der skete i 1814, altså om et år, altså 200 års jubilæum for det, der er nemlig også en meget, meget væsentligt jubilæum, der kommer næste år. Og det var, at det var første gang, at man så etableringen af det, man kunne kalde en folkeskole. Det vil sige, at man indførte en folkeskole, hvor alle havde mulighed for at komme i folkeskole, uagtet social baggrund og økonomiske ressourcer. Og det synes jeg er bemærkelsesværdigt, at året efter, at Danmark gik bankerot, så vælger man politisk at investere i noget fælles gode. Og det fælles gode er dybest set ryggraden for, at vi har det samfund, som vi har i dag. En af grundene til det. Et andet jubilæum, som også ligger og ruller, men som sagt foregår så mange år senere, det var, at i 1866, der er der en præst oppe i Thisted, der får den helt geniale idé at lave en brugsforening.
noget man ikke havde forestillet sig. Den måde at organisere konsum og produktion og dybest set folkelige beslutningsprocesser, det finder han på oppe i Thisted, den gode præst. Det gør han 2 år efter, at Danmark dybest set havde mistet sin egen selvforståelse og selvtillid, nemlig 1864. Så folkeskolen, året efter vi går bankerot, brugsforeningerne og hele andelsbevægelsen, 2 år efter, at vi har mistet en tredjedel af landet og hele vores selvforståelse. Så det er godt med kriser. Og det er godt, at der er nogle mennesker som jer, der er socialt opfindsomme og skaber organisationer, som ingen af os i vores vildeste fantasi havde drømt om, før I gør det. Og så vil jeg lande tilbage til nuet. Og det er, at jeg tror, noget af den diskussion, hvis vi skal lave en fælles diskussionsramme for det, I arbejder med, og en masse andre gode mennesker arbejder med, så skal vi ind og have en forståelse af, at markedet kan ikke løse vores problemer alene. Det kan det ikke. Det kan det offentlige heller ikke. Så det, man kalder den offentlige sektor, kan heller ikke løse problemerne alene. Og det kan NGO-sektoren heller ikke, altså den frivillige sektor. Så i dag der har man sådan hvis man skal beskrive det danske samfund, så siger man, at man har den private sektor, man har den offentlige sektor, og så har man den frivillige sektor. Mit bud, det er, at I er en af de aktører, der er med til at starte en ny sektor. I mangel af bedre kalder jeg det den 4. sektor, og det er den sektor, som ligger i spændingsfeltet mellem de 3 gamle. Inde i det der konvergensrum, hvis man kan bruge det begreb, der ser man nogle helt nye typer virksomhedsmodeller, organisationsformer, institutioner og bevægelser, som tager det bedste af det de kan fra den private sektor, det med, at tingene skal økonomisk løbe rundt. Man tager det bedste fra det offentlige, altså giver noget tilbage til det fælles gode, og man har en organisationskultur, som tager det bedste fra NGO'erne, nemlig at man kan have fuldtidsansatte, deltidsansatte, frivillige og aktivister på sin arbejdsplads. Jeg tror, det er en antagelse. Jeg tror, at hvis vi når at få en kritisk tilstrækkelig høj masse inde i den her 4. sektor, så vil vi se noget, der minder om det, der skete, da vi dannede kooperationsbevægelsen, andelsbevægelsen og højskolebevægelsen. Og vi bliver nødt til at genopfinde os selv som samfund. Og jeg tror og håber, at det er jer, som er blandt andet er en af de aktører, som skal give den kraft og give den faglighed og give den politiske forståelse, at vi får den nødvendige stemme og den, kan man sige, koncentrationskraft, der skal til for at flytte Danmark derfra, hvor vi er i dag, til det sted, vi gerne vil have det i morgen, og som vi har fortjent. Så det skulle være min tale til jer, og kan I have en god aften.